Jeg har noget kørsel jævnligt hen over året, som jeg selvfølgelig indrapporterer. Det, der gør det nemt med mileage, er, at jeg kan sætte mig ind i bilen og finde appen frem, trykke på start, og så ellers køre afsted. Og når jeg så lander der, hvor jeg nu skal hen, så trykker jeg stop, og så går jeg ind og udfylder, hvad turen handlede om, trykker gem, og så er den sådan set allerede indrapporteret. Mileage app er meget nem at bruge. Jeg sidder og godkender de kørsler, som medarbejderne taster, og det giver et hurtigt nemt overblik, lige så snart man starter appen op. Mileage app sparer os meget tid ved, at i stedet for at vi skal have underskrevet manuelle dokumenter, jamen, så er det egentlig bare med et enkelt klik, at du godkender kørslen. Vores største fordel er helt klart, at vi får korrekte data ind i vores lønsystem, uden at der er, hvad skal man sige, manuel proces over det. Og vi får styr på vores indberetninger til told og skat. Det afhjælper jo, at folk skal sidde manuelt, for eksempel i et Excel-ark, og sidde og taste ind, hvor de har kørt til og fra, og hvor mange kilometer. Og der er nogen, der har nogle lange ture eller mange ture, og så slipper de for det her manuelle stykke arbejde. Det, der hjælper bedst, det er, at man får alle detaljerne med, og man husker at få det gjort. Jeg kan sagtens være taget afsted til København en mandag, og så egentlig glemme det resten af ugen. Det gør jeg jo ikke med den her, fordi der har jeg jo allerede lagt det ind. Og når så Tina skriver, nu skal de så indsendes, så går man ind og trykker send under alt, hvad der ligger under godkendelse.